Tuolla smuda. Yeah, yeah. Very nice here. Si, si. Si, si. Formelers kaffe og en alkoholfri mau eller hvad der og en vand og en cigaret. Ja, ja. Nu er bare skulle blive her eller spalte mig så der er oven på den bussen. Ja. Ja, ja. Så nu finder jeg tøj. Ja, ja, ja. Det skal nok gå. Jeg har også lovet at komme med på Solomio i aften. Et tandbøjle, eller hvad fanden er der på de tænder. Åh.